det er Sofia Manning her. Jeg taler om wake-up calls, og i dag vil jeg gerne tale lidt om det her med, hvad der gør, at vi måske overhører det, der kalder på os. Jeg tror, vi alle sammen kender det, at op til et kollaps, op til et wake-up call, ligesom viser sig for fulde gardiner, der har der været noget, der har vist dig, at der var noget, der lugtede bæreriet. Du har måske kunne mærke det på din krop, eller du har kunne mærke det i konflikter i dine relationer, eller nogen har sagt noget, hvor du er blevet ramt, og været sådan, okay, det her, det ved jeg rigtigt, eller du har gjort noget, selvom hele din mavefornemmelse, din intuition, dit hjerte har fortalt dig, at det skulle du ikke, eller at det ikke ville blive en god løsning for dig. Og grunden til, at det nogle gange kan tage så lang tid, at ligesom lande i wake-up-callet, eller virkelig lytte, og det ofte bliver en krise, altså vi ofte skal helt derud, og vi bliver ramt ret hårdt, på den ene eller anden måde, eller noget omkring os, vores børn, vores relationer, vores arbejde, viser os, at noget ikke er, som det skal være i dit liv, fordi at det egentlig viser dig, at noget ikke er, som det skal være inde i dig. Det hænger uløseligt sammen. Det er fordi, at mange af os, eller faktisk os alle sammen, har en tendens til at altid genskabe det, vi kommer fra. Og der er altid et eller andet element af dysfunktion i vores barndom, vores fortid. Så det vil sige, hvis du er tryg i drama, så bliver du ved med at skabe drama, selvom du egentlig godt ved, at det ikke er godt for dig, fordi at det føles trygt. Hvis du er tryg i konflikt, gæt hvad, så skaber du konflikt, fordi det er trygt for dig, og det er en måde at overleve på. Hvis du er tryg i at gemme dig, så bliver du ved med at gemme dig, indtil du ligesom virkelig har indset, okay, din gamle overlevelsesmekanisme udlever. Og en hel masse andre overlevelsesstrategier, hvor du har helt din unikke personligt. Det er også noget af det, vi arbejder med her i huset og på coachuddannelsen. Det er, jamen, hvordan er præcis din overlevelsesstrategi? Fordi når vi kender vores overlevelsesstrategi, jeg havde for eksempel en tendens til, at jeg gerne ville fikse ting, tage ansvaret, ordne og møde andres behov. Jamen, den dag jeg virkelig indså, hvad min egen strategi, så var det også nemmere, eller man skal sige ikke nemmere, det er sådan forkert valg af ord. Det var enklere for mig, at se, at nu var jeg på vej hen mod et kollaps af en art. Fordi jeg kunne mærke, at når jeg var på vej hen imod noget, der virkelig ikke var godt for mig, så blev mine overlevelsesstrategier endnu mere dominerende i mit liv. De tog over, fordi det føles trygt. Selvom det ikke var sundt for mig, eller det ikke er for dig, så tog de over. Så en måde at ikke skulle helt derud hver gang, hvor at wake-up callet virkelig skal skrige til os, man så må sige, det er at blive opmærksom på din overlevelsesstrategi. Og nogle gange strategier. Så spørg dig selv, hvordan er det, du hele dit liv har prøvet at overleve? Det er et ret dybt spørgsmål, men virkelig, virkelig powerfult. Jeg har overlevet ved at færdiggøre den sætning for dig selv. Jeg har overlevet ved at. Fordi det er faktisk en ret dyb form for selvsabotage, at hele tiden gå tilbage til sine gamle overlevelsesstrategier. Så hvis du er opvokset hjemme med alkohol, eller med undertrykte ting, hemmeligheder, eller med utroskab, eller med alle de ting, som vi alle sammen møder i livet, den ene eller anden art, skilsmisse, hvad det nu måtte være, jamen, så på en eller anden måde, når du selv saboterer dig selv, så kan du næsten være sikker på, at det er relateret til en gammel overlevelsesmekanisme. Et eller andet, som du ikke behøver at udleve mere, og som det måske er din mission, din fineste opgave her i livet, at lære at kende således, at du kan vælge noget andet. Og dermed i generationer faktisk mønsterbryder. Så hvis jeg holder op med at please, altså gøre noget, jeg ikke har lyst til, fordi jeg mener, at jeg gør det for andre, så lærer jeg også min datter og min søn, at de ikke behøver at gøre det. Og så fremdeles. Ikke som sin to ansvar, men som en gave til dem. Og derfor så kan det at begynde at holde øje med, hvad skal der til, når du bevæger, hvad sker der, når du bevæger dig hen imod dit wake-up call, det kan fortælle dig noget om dine overlevelsesstrategier. Og når du kender dem, så begynder du at på en helt anden måde bevæge dig i din wake-up call, så er du mere fri. Du kan mere, en anden dag, der stod jeg i en stor beslutning, noget arbejdsmæssigt, hvor jeg skulle sige nej eller ja, og jeg vidste egentlig godt, at jeg skulle sige nej, men min overlevelsesstrategi sagde, at jeg skulle sige ja. Og fordi jeg kender den, så kunne jeg tage en snak med den og sige, jeg ved godt, du har lyst til at sige ja, for det er mest trygt, men jeg har ikke lyst til at havne i et eller andet hardcore wake-up call, fordi jeg valgte det forkert. Så kommer jeg altså til at sige nej. Og det føles utrygt, fordi det er nyt. Og vores hjerner som mennesker er trænet i
os, der har overlevet, os, der er endnu som mennesker, har trænet i at gøre det, der er trygt, fordi sådan bliver vi ved med at være her. Så derfor er det en kæmpe ting at gøre noget, som er en kontraordre til dine overlevelsesmekanismer. Men det er altså første skridt til at bevæge dig rundt i dit wake-up calls på en anden måde, end du har gjort tidligere. Så bør vågne og lære din overlevelsesstrategi at kende. Det er en meget powerful måde at få mere indflydelse og intention i dit arbejde.